Jeg ved så ikke, om du er en han eller en hundko. Men det bliver også lidt lige meget. Så var det her. Så er jeg... hvad er det? Nej, hvad er det? Gå nu væk med jer, mand! Jamen, jeg fortsætter ko. Jeg er ligeglad. Fik jeg et frø for alt det der farming? Og alligevel... Nå. Nu er det... Jeg tror det er nat. Godnat, go! Ja, mu selv. Gosh, man. Jeg har en krog her. Sæt noget ind. Kan man ikke. Hvorfor kan man ikke det? Skal der jord i først? Og så en blomst. Nej. Anywho. Mig og min krog. Og zombie. Gå nu væk med dig. Gosh. Gå væk. Dem. De rører ikke min muko. De rører ikke min muko. Hvis de kommer ind, ja. Ej, mit svær. Dammit. Serious. Jeg skal ikke røre min muko. Gå væk med dig. Skal ikke røre min muko. Kom så her. Nej! Ja, den havde jeg ikke set komme. Nej, det havde jeg godt nok ikke. Mit hjem. Alt er ødelagt. Men tvivl aldrig. Du kan jo bare lave det igen. Bare. Det er ikke bare lige at lave. Hvis man vender det om og prøver at se lidt positivt på det, så har jeg faktisk fået det forlænget. Hvorfor kan jeg høre en zombie? Ja. Hedder vi zombier? Jeg har fået mit hus forlænget. Nogle lyde, mand. Gå da væk! Du er lige bag ved mig, Hvor er mit svær? Hurtigt kig. Hvor er det? Jeg har det ikke. Er du lige der? Så, hvor gør den? Hvor er min svær henne? Han er en pickaxe. Det bedre end ingenting. Kom nu, løb. Du kan ikke gøre noget. Nej. Nush. Gå væk. Undskyld. Yes. Hvordan? Der. Haha. Okay. Jamen, så bliv væk. Ja. Jeg er mu. Det var da utroligt med alle de der. Uish, det var lige det jeg skulle. Så jeg prøver. Mit lille jordhul er sådan her. Dush. Ja, mumu. Men det gror ikke hurtigt nok. Ja.
Badum, badum, badum. Oh. Jeg kan se flere knapper. Oh. Nice. Så er der så kun 6 knapper. 5 knapper. Jeg kan blive ved. Juhu! Nå, nu mangler jeg bare en knap. Nej. Jeg skal altså starte med at sige moo, i stedet for Nu er det med køer gør. Ja. En lille trappe op her. Nice. Sjobedubu. Det ser hyggeligt ud. Gully muka. Gully muka. Muka. Nej, okay. Ja. Så har vi åbenbart tur på hinanden. Hvad er det der? Gå væk med det der. Ad. Så der ulækkert ud, det der. Blomst, sådan der. Happendop. Ja, muko. Hvad skal jeg lave? Hvad skal jeg lave ting og sager, mens de venter? Dammit. Hold op. Gider du? Gider du holde op? Hvad? Er du også ked af, at du lige gik i... Hvad er det? Ja. Og jeg skal faktisk bruge dem der. Og få noget zombiekød. Ja. Ved du hvad, en edderkop er også et dyr. Gør sådan her. Ja. Sådan her. Bumlum. Man skal næsten tro, det var meningen. Kan du... Yes. Gør kun det her, fordi at den gjorde mig ikke noget. Men lige sådan lidt blomst herovre. Yes. Nok om det. Hamuko. Jeg har da trapper. Ja, jeg har trapper. Det er... Hvor man skal. Der. Ja, det vidste jeg da godt. Og dog af. Det virker så indebrændt i dag, Muko. Hvorfor? Er der noget, der trykker dig? Skal du malkes? Ja, bummelum. Woohoo! Rock and roll! Så er fri for at hoppe. Crap, hvad med døren? Der skal jeg så lidt hoppe. Nej. Bummelums. Sådan her. Sådan der. Sådan der. Hyggeligt. Nuis. Jeg må gå. Hvad er der med dig? Hvad skal du have som kød? Nej, det skal du ikke. Skal du det? Push mig. Move.
Muff. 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 Muff, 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 muff. Bitch. Come on. I take a mom. I take a mom. I take a mama. I take a mama. Okay. Ja. Jamen, jeg begynder at lære, hvornår din grænse er, og sådan noget. Spis noget kød her. Spis det. Bed det. Bed det, mam. Bed det, mam. Ja. Det tager sin tid. Ja, men jeg tror også... Og hvad skulle meningen være med det der? Goddammit. Nu til 17 sådan her. Sådan her. At det er sidste udkald. For mig Muko. For det. Sådan her. Awesome. Bling. Fik jeg lige udvidet mit hus. Nys. Og det passer lige med wooden. Så... mig Muko. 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 Yes. Så mig Muko siger farvel på den her omgang. Vi ses nok igen på et andet tidspunkt. Så muligvis. Okay. Hej.